velkommen til Stine i Zoo. Som I kan se, stemmer der folk sammen herom bag ved mig. De gør det ved tigerne, og det er fordi dagens store begivenhed foregår inde i tigerburet. Den store hantiger Igor har nemlig været så uheldig at knække en meget vigtig tand, så derfor er Danmarks eneste dyretandlæge hidkaldt. Jens, han er lige på trapperne, men først så skal Steffen, dyrlægen, have bedøvet tigeren, og det er i sig selv en større begivenhed. Men altså, jeg er jo glad for, at der er sådan nogle gode mennesker, der skal tage sig af ham. Altså, jeg er jo glad for, at jeg stoler så meget på vores dyrlæge, Steffen, der skal igennem det her, og tandlægen, der skal igennem med ham det her. Men man kan ikke undgå andet end at blive lidt spændt. Og så med mennesker, så er det jo selvfølgelig også med dyr, at bedøvelse er ikke noget, der er for sjov. Altså, man skal være varsom med sådan noget, og man skal være opmærksom på tingene. Og så håber jeg bare også, at han ikke forbinder mig med den her situation. Det er også derfor, jeg prøver lidt at holde mig nu. Jeg lukkede ham faktisk ind for snart en halv time siden, sådan at nu har han ikke set mig i lang tid, og jeg håber egentlig også, at Steffen selv kan gå ind og gøre det, der skal gøres med at bedøve ham ned, sådan at jeg først egentlig optræder inde i stallen, når han er væk. Hvilke konsekvenser kunne det ellers få? Jamen, en tiger husker, og den husker virkelig, virkelig godt, og den tilgiver ikke. Det vil sige, at den vil være mistroisk måske en måneds tid over, hvad har du i gære og så videre. Og nu er det som om, der er noget i gære deromme. Ja, nu ser det som om Steffen ikke kan vente længere. Det er godt. Altså det første, der sker nu her, det er, at den får noget, der hedder midazolam, og det er for at hindre den i at kaste op. Så den bliver totalt bedøvet her om cirka et kvarter, men den skal lige have den her forbedøvelse først. Og det gør så også, at vi kan reducere dosis af narkosemidler med cirka 20-30%. Så det er et af de mest vanskelige dyr egentlig at bedøve, fordi det er så stort et dyr. Så vi er meget på dupperne her, når det er tigeren, der skal bedøves, i forhold til, når det er de andre rovdyr, vi bedøver. Så. Og derfor er det også kun Steffen, der går ind og ordner det her. Fordi stallen er meget, meget lille, og en tiger har en meget, meget stor personlighedsgrænse. Så den vil føle sig meget, meget presset, lige så snart bare Steffen er derinde. Så vi er desværre nødt til at blive herude. Den fik jeg. Han er ikke så... Han er ikke så glad, nej. Hvornår kan du vurdere, om det er nok? Vi venter altid lige et kvarter, fordi det er cirka den tid, det tager. Så. Hvad siger I? Jeg skal ikke derinde endnu. Og vi skal ikke flytte ham endnu. Hvad? Han er ikke helt væk. Nej, han blinker. Han kniver øjet sammen. Vi giver den en lille smule til. Kan jeg se. Så. Skal vi til at rykke ind? Ja, det tror jeg, vi må kunne tage den nu. Okay. Ja. Lige at vi kan få lov til at få lidt plads, Rikke, hvis du kommer med herind også. Er I klar? Ja. Åh. Sådan der. Ja. Jeg er nødt til at lægge ham ned en gang imellem, for at få en ud. Så trækker vi den ned bag i. Nej, jamen det er perfekt her. Det var bare så fint. Nu skal vi putter lige en tubus i. Ja, jeg har løst det. Det var godt. Så hvis en kan holde... Ja, Jens holder op, ikke? Ja. Tak, Malle. Det var en stor kammer heroppe. Tak. Ja, lige rykker lidt til siden derinde. Ja, hvis vi Ja, prøv at holde lidt ned i underkæben, ja. I underkæben. Ja, det var bedre det der. Nu sker der noget. Så skal vi bare lige have narkoseapparatet herovre. Du siger, hvis du skal hjælpe til noget, Steffen, derovre. Ja, jeg tror, den kører nu. Så skal vi bare lige have vores måling på derovre. På tungen. Hvad er det, du gør, Steffen? Det er simpelthen for lige at se, hvor den er henne i narkosen, fordi da vi skulle have den her tubus i, så havde den lidt synkerefleks stadigvæk, så det vil sige, at den er ikke så langt nede i narkosen, som jeg egentlig troede, den var. Okay. Så derfor nu giver vi den lige noget gas her, så den bliver bedøvet endnu mere længere ned. Det ser egentlig godt nok ud.
Hvor lang tid skal I bruge cirka? Må ikke, vi skal have 3 kvarter? 3 kvarter. Det var lang tid. Hold op. Sidst sagde jeg, det var aldrig gjort på en time før. Så lægger vi lokalbedøvelse. Der er en levende pulper. Så skal vi have... Rør den sig det ned? Ja, den gav sig lidt. Altså hvis det er, der sker et eller andet, så vi råber ud, så er det altså bare ud. Ja, det er den her, Gitte. Av, siger den. Siger den af? Ja, Okay. Nu har vi skruet lidt op igen. det er eventuelt i bund. For et rodmål der. Den ser god nok ud i tanden, ikke også? Jo, der er ikke betændelse nu nede i... Vi kan se pulsen, den 1,6. stiger en lille smule herovre, når de roder i den. Den er oppe på 126. Den skal lige ligge lidt under 100. Så bevæger den knohornet nu. Jeg kommer lige ned og giver den lidt kisselar her. Ja, Skal vi tage den? Så giver du fint med, så den er til at tænke på. jeg tager den der, så bare holde den sprøjt der. Lige nu har vi fjernet så meget af nervevævet, at vi ikke kunne komme afsted med første gang. Nu bløder den en hel masse dernede, så nu gælder det om at fjerne blodet og det nervevæv, der ligger tilbage, så vi kan lave rodfyldning dernede. Og det gør, at jeg faktisk skyller med sådan noget natrium hypoklorit ned i kanalen, samtidig med, at jeg suger. Så der kommer ikke noget op, men vi skyller og suger ned ved rodspidsen for at rengøre tanden indvendigt. Han kommer til at beholde denne her i den højde, den har nu. Denne her fjerner vi, den lille stump her. Men nu får vi først lukket hullet her, som er det vigtigste. Så er det sådan en veksling mellem at skylle og slibe og få den gjort ren på indersiden her. Her i starten. Nu løber du også til, Jens. Hvad siger du? Du gør jo også helt ned i kanalen, så det skal jo have lov til at påvirke den. Det gør ondt. Så selvom vi har lagt lokalbedøvelse, så når vi selv får lavet sådan noget også. Og hvis nerven nu var død, hvis det var en gammel skade, og så ville den ikke kunne mærke noget. Nej. Men fordi det er en frisk skade, og I har opdaget det så tidligt, så kan den mærke det. Og det er godt, fordi det betyder også, når vi laver rodfyldningen, hvis der er lidt blod nede i kanalen, så er det ikke lige så farligt, som hvis det var en betændt kanal. Nej. Så ville det have en dårligere prognose. Nu er vi kommet så tidligt i gang, at det bliver rigtig godt på den lille tiger, når vi er færdige. Så skyller vi simpelthen igen. Vi er under 100 nu. Godt. Og hele tiden prøver at rense så meget som muligt af nervevævet hernede ud, så vi får en ren kanal, vi kan... Hvor lang er den cirka? Er den 10 cm? Den er 7,5 cm Okay. fra hullet, indgang her og så ned i kæben. Nu ligger den lidt mere stabil i narkosen. Det var som om, at den lige skulle have brændt noget af det andet. Den kobling, der er mellem de to her, den gjorde lige et eller andet i starten på narkosen, så nu ligger den bedre. Helt ned fra bunden af rodspidsen. Nu har vi taget alt nervevævet ud, men den sivebløder stadigvæk ned fra rodspidsen. Og det vil man rigtig gerne stoppe, hvis man kunne det, men det er svært, ikke? Og der er langt ned. Så heldigvis så er nerven frisk, derfor gør det ikke så meget, at der ligger det blod nede i rodspidsen. Det er så meget værd. Ja, den ligger skide godt. Så der prøver vi at tørlægge det så godt vi kan, mens vi så fylder det her rodfyldning ned i oveni. Hvor lang tid skal du rode nu? 20 minutter. 20 minutter. Godt kendt. Kvarter til rodfyldning, og så Ja. 5 minutter til at fjerne rodstrøm. Okay. Det er fordi, den har sådan den her abdominale vejrtrækning, hvor den sådan kører... Så det er lige... Ja, pulsen er lidt lav. PC, så er det slukket for narkosen, så bare lige... Bare så vi ved det. Ja. Og så har vi fri. Ja, vi skal have et røntgenbillede her. Vi skal bare have et billede, ikke også? Jo. Det passer godt nok med den mængde, den har fået, ikke også? Det var fint. Eksponeringen var fin. Vi sætter ind der måske. Har vi et viskestykke? Jeg kommer sgu lige til at få lidt stråling. Her, jeg kan lige holde den her. Okay, bare lige kommer ind der. Ja. Så går vi Er I lige. klar? Yes. Ja. Tak. Grunden til den hyler nu, det er bare turbosteroid af. Spændende at se røntgenbilledet, hvor langt vi er nede. Jeg tror, du er langt ned med den først. Skal jeg sprøjte den lidt, inden du Så sætter du kan den? komme ned med den der. Du ser, jeg under kæben gå den vej tilbage. Jeg prøvede at lave en kanal derude. Ude på venstre, på højre siden, ikke? Ja. Altså på den udvendige side. Det er der, den er. Jeg går lige ned her og tager på bagkanten der. Så er den. Den kom. Perfekt. Og
så du det slet ikke, men du kan se, der er faktisk en lille kant. der er Ja. Ja. Hvad sker der nu, Jens? Lige nu, der har vi fjernet, mens ryggen blev fremkaldt, så har vi fjernet den lille spids, der var løs, der sad herude. Ja. Og der er jo kommet en lille kant hernede, og den skal vi have ned og bore til i niveau, så tandkødet kan gribe igen og gribe fast om tanden. Og det gør vi så lige at bore den fri. Og når så er vi færdige med det, så skal vi faktisk op og have lavet det, sat en endelig prop i rodfyldningen. Ja. Har den synkrefleks eller noget? Nu har han. Har han det nu? Ja. Det har han. Så jeg ved ikke, hvor lang tid kan den ligge ind og bruge den? Ja, men den kan godt ligge længere tid jo. Hvor lang tid skal I bruge det? Vi skulle tage aftræning. Ja. Lad os nu gøre rodfyldningen færdig, så se hvordan det ser ud. Den ligger en lille smule mere ustabil i narkosen end sidste gang. Så. Nu lægger vi så oven på selve rodfyldningen, der består af det her gummimateriale og noget forsejler med noget, som er bakteriedræbende, bakteriehæmmende. Så lægger vi en fyldning, som binder kemisk ind på tanden, det der hedder glasionomer. Og den er faktisk udmærket til at binde på tanden, men den er ikke så slidstærk. Den lægger vi indenunder herinde, så hvis han knækker det yderste af tanden igen, så ligger den her inde som en reservefyldning. Tror du, der skal mening? Kan man sådan se, Hvis vi skal have plads til har dårlige tænder? Ja, det har han ikke. Men han har ikke dårlige tænder, men han har slidte tænder. Man kan se, at han, når han er ude og lege og arbejde, så giver han fuld gas altså. Okay. Så det er ikke fordi, han genetisk har et eller andet Nej. proføse tænder, Nej. eller har fået fejlernæring? Eller? Nej. Okay. Det ser, det ser fint ud, men man kan se, de er slidte. Og det betyder, at han tykker hårdt. Og for mange knogler, han skal tykke sig igennem? Ja. Og træer. Og træer. Og træer, ja. Ja, træer. Så vi har faktisk talt om vi kan forebygge, at det sker igen. Jamen, det må vi lige snakke om. Så på Det er en varmer, det der for Nej, det er koldt intensivt lys. ultraviolet lys. Ja. Der får den til at have. Okay. Det er faktisk skide godt. Ja. Det er kanon godt. Vi bruger det hos os selv også, ikke? Så det er Men det. han er ikke ordentligt ude. Jamen, så lige op, så ligger en frisk ned. Du kan godt blande en ny, Gitte. Ja. Ja, det er fint, og så er den også forsejlet der. Er det så den her beskyttende... Ja, nu sætter vi det til det yderste plastik, kan man sige, vi syrer efter for, at den kan binde. Er du lidt selv også? Er det rimelig holdbart? Ja, altså vi bygger den ikke op i det. Nej. Jeg skal så forhandle lidt med Steffen og Bjarne, tror jeg, og Kirsten, hvad de hedder alle sammen, om vi skal, Den skal have en krone. om vi skal sætte en krone på den. Det kunne være, det kunne være Hvis interessant. du siger det. Og de siger også til det, ikke? Den var bare faldet af på en tier. En krone. En Hvor meget krone, man tykker på. ja. Men det er vel et spørgsmål om... Hvad siger du? Hvis vi gør det godt, så Ja, tror vi, så- vi Ja, kan men få det til at holde. jeg har selv haft mange kroner, de Ja. falder bare ud, så jeg ikke forestille på den en tier. Nej, man kan Skal sige, holde den på den måde her tykke. den skal sidde på en måde, sådan, så hvis der nu skulle ske det, som at vi ikke vil have, at den falder ud, Ja, så er tanden endnu stadigvæk lige så god, jo, ja. kan man sige, ikke? Så holder jeg her med. Jeg har lidt prognon, skal vi ikke ned i det her? Ja, tak. tag bare en strive af det der så på. Jeg tror, du godt, det vil komme til at holde. Men Ja, det er bare at tænke på i forhold til, Hvad er at alternativet, de ikke? to tænder, han har haft, og de har knækket, fordi han arbejder så hårdt, ikke? vi har rigtig Her vil jeg ikke meget have lys på, Tom. Hvad siger du? Det siger ingenting. Du siger ingenting. Jeg har ikke... Men så skal den bedøves igen. Det vi kunne gøre, nu skal vi lige se, hvordan nu får vi lige lavet færdigt her, men det vi kunne gøre, hvis der er tid til det er, at vi så lige kunne slive ham rundt, så den var klar til det, og så lave et aftryk af den, og så kan vi snakke om noget, man skulle gøre. Ja. Fordi så har vi aftrykket, og er det så det, man gør, så kan vi bedøve ned og klistre den på, så at sige. Så er det forholdsvis hurtigt klaret. Men det tager vi lige, når vi er færdige med det, vi skal gøre. Nu lægger vi simpelthen lidt adrenalinvædet gase ned, for lige at stoppe, så ikke det bløder.
her fra tandkød, hvor vi var nede og arbejde, imens vi lægger fyldningen på, så vil vi gerne have det helt tørt. Ja. Så vi giver den lidt mere bedøvelse også. Er det ikke også, at hvis du tager en måling nu af hans tand, at den rummet skal gøres inden for en kort tid, ikke? Altså jo, altså på den måde, at hvis han går og slider meget af den, kan man sige, så passer kronen jo ikke mere. Men det er ikke noget, der sådan er meget akut. Men hvis han knækker et stykke mere af, så passer vores aftryk ikke mere. Og man kan heller ikke gøre det om et år, kan man sige. Men så vil man gøre det måske om en måned eller noget, ikke? Jo, altså sætte kronen på, det tager måske et kvarter, ikke? Altså det skal nærmest klistre i, og så sætte den på. Og sætte den på, Ja. ikke? Så det er ikke den lange narkose. Ja. Og den yderste fyldning, vi lægger her, der lægger vi sådan et glat lag henover her. Den kan jo godt risikere at knække af. Ja. Men fordi vi har lagt den i flere lag og indenunder, så tager rodfyldningen ikke skade. Så man skal ikke være så bekymret for, at han knækker det yderste lag af. Det ser pænt ud lige nu, men det vil han nok slide af så hårdt som han tykker. Ja. Men den ligger 2 cm ned i kanalen, der ligger det her fyldningsmateriale, og det knækker han ikke lige af. Jeg tror, vi skal fjerne den der kære og kæppe det ude i træstammen. Ja, den er jo i. Ej, tror du ikke, at den bare noget andet? Ja, jeg har den her rulle. Så er der bare noget andet. Ja. Nå, okay, ja, det er endnu værre. Så kan jeg spise godt flytte til Odense. Ja. Så kører du her dernede på siden. Ja. Så slipper jeg imens her. Ja, jeg lige tage det. Du kan lidt der. Ja, blodmus. Så vi kan tænke den er åben. Ja. Er det aftrykket, I er ved at lave nu? Det er det. Har den stadigvæk synkrefleks, eller er det stoppet? Ja, det ved jeg faktisk ikke nu. I er ikke så cute. Den har ikke biderefleks i hvert fald endnu. Så vi laver 2 aftryk, som vi har. Og så når vi har taget et aftryk, vi skal have det her aftryk, og så lige et aftryk mere, så tager vi et røntgenbillede. Ja. Og så er vi slut. Godt. Så er jeg glad. Ja, det var dejligt. Du kan bare putte det væk. Vi skal ikke bruge mere noget nu. Kun aftryksprøjt der. Det behøver ikke være så stor. Nej, den var helt vildt. Ja, så det er det. Jeg kommer bare lige på det. Den tager nemlig der væk, så. Næsten tak. Skal vi tage et mere? Ja. Og så prøve at få den ned igen. Det kan ikke passe. Du kan se Så vent pusen lige deroppe, så den ja, den har ikke Har du lige pusten? ordentligt fat i. Ja. Prøv at se. Altså, så flytter jeg til 1, 2, 3, jeg flytter. Sådan. Ja, men Ja, det er godt. Måske ikke, vi kan nå helt igennem. Prøv lige at trykke. Du kan sætte den lidt længere ned, hvis det er... Længere nede? Ja, Kanon. den skal kunne skyde igennem. Men... Vil du kigge på nogle af de andre ting nu med øjnene? Nej, sådan. Et minuts tid cirka. Den ene, vi har taget en, og den anden er ved at køre nu. Vi tager 2, så vi har bedst muligt. Røntgen. Ja. Jo mere du kan komme herover og skyde, jo mere får jeg med. Ja, præcis. Ja. Er vi færdige nu? Nu er vi færdige. Ja, han blinker sgu lidt med øjnene. Ja, det gør han. Han er startet. Vi er nødt til lige at få den lidt længere ned igen, ellers så kan vi ikke bære den ud jo. Jeg tror, vi gør det, vi gør os klar nu til at tage den, og så slukker vi, og så drøner vi ind med den. Ja. Du er også blevet vant til at bruge de klare tuber efterhånden. Så skal vi bare have. Ja, det var smart nu. Er der nogen, der har hovedet? Nej, jo, der har jeg. Så. Sådan der. Vi ryger ud her. Så skal I se, at vi trækker den. Så læg den eventuelt ned. Ja. Godt så.
Derinde. Så skal vi have... Så hvis I kan hoppe over. Ja, derovre. Hop over og træk. Tæt på halen. Skal vi lige have med. Ja, tak. Er der andre ting? Så kommer jeg lige væk af den nu. Ja, nu skal vi ud. Så overlevede vi endnu en gang. Nu er du ved at have normal ansigtsfarve igen. Yes. Hvordan forløb det? Jamen det gik egentlig godt nok. Den kom jo fint ned, som den skulle, og vi fik startet fint op. Så undervejs, så steg pulsen altså pludselig op, og den begyndte at hyperventilere. Og det hænger sammen med, når den narkose der, altså den havde fået en lille smule lige i overkanten. Men de blev ved med at sige, at den bevægede sig på tungen og alt det der, så det var sådan 2 modsætninger, det skulle gå op i et eller andet, og så slukkede jeg. Så den ikke fik noget narkose, fordi det kan være et tegn på, når de hyperventilerer, de er ved at komme for langt ned i narkosen. Og derfor så kom den så ned i det normale leje igen, men der havde jeg godt nok lige en lille klump i halsen der, fordi det er et svært dyr at have bedøvet, altså, fordi vi kører med 3 stoffer hele tiden i den, og den er så stor, som den er. Plus alle de mennesker, der er herinde. Ja. Vi Det er kæmper ikke jo. kun dyret, du er ansvarlig for. Nej, vi kæmper jo alle sammen. De vil have lov til at have noget tid til at have lavet den rodfyldning der. Jeg vil have så kort tid bedøvet som overhovedet muligt, så og det er jo et enormt værdifuldt dyr rent avlsmæssigt. Det her, den ligger jo inden for top 10 i verden, så derfor så må den bare ikke dø, den her. Og det gjorde den så heller Og det ikke? gjorde den heldigvis heller ikke. Og så her til sidst, der var den jo lige ved at vågne, hvor vi så var nødt til at gasse den ned igen, for at kunne nå at bære den ind. Så og det, der sker, det er jo, at den første mængde narkose, den brænder jo ret hurtigt, eller den brænder af, men vi ved ikke, hvornår den brænder af. Det kan vi jo ikke måle nogen steder, så det er meget. Er sommerfuglen ved at have lagt sig nu? Sommerfuglen har lagt sig nu, så nu skal vi bare pakke sammen. Et stykke meget koncentreret arbejde, du lige udført. Hvordan gik det? Jamen det gik rigtig godt. Det gik rigtig fint. Vi var jo over for noget siden og skulle prøve i den anden side, hvor tanden var knækket for langt op, så vi ikke kunne rodbehandle og måtte operere den ud. Det kan man så ikke i underkæben, vidste vi godt. Der kan man ikke bare lige operere tanden ud. Så vi fik rodfyldning, og det gik rigtig godt. Vi kunne se på røntgenbillederne undervejs, at vi fik lagt rodfyldningen helt ned, og vi kunne se, at nerven var frisk, da vi gik ned og rensede op. Så det betyder, at risikoen for, at den får ondt i den tand senere i livet, er forsvindende lille. Så det er meget succesrigt. Er du slet ikke nervøs, når du sidder derinde, for at den skal vågne? Nej, nej, altså det er jo, man registrerer jo, om den har synkereflekser, om der er reflekser af tegn på, at den begynder at vågne, men det er man helt tryg ved, og stoler på teamet, at de bedøver den. Og så vågner de heller aldrig sådan pludseligt jo. Så nej, det tænker man ikke på. Man er koncentreret om det, man laver, fordi vi tidsmæssigt gerne vil gøre det så hurtigt som muligt. Hvorfor er det her felt så spændende for dig at have specialiseret dig i? Jamen det er jo spændende, fordi at det er meget akutte skader og traumatiske skader. Det er jo ikke så meget lære at børste tænder og lave fyldninger, hvor der er huller. Det er jo meget mere knækkede tænder og knækkede kæber. Og så de her store rovdyr, de har nogle andre skader, og det er sjovt. Og det er interessant, fordi det er noget andet end at reparere knogler og sætte tænder sammen. Så det er super spændende og en lille niche. Så hvis man spurgte, det var arbejde eller fornøjelse, hvordan er stolthedsforholdet så? Det er både og jo. Det er både og. Og man kan sige, den måde jeg bruger mit liv på, så er det også både min hobby og mit arbejde. Og nu kan du køre tilbage til Sjælland med et godt job i baghånden. Ja, jeg synes, det gik rigtig fint. Nu skal han bare lige vågne, og så kan det være, at han er lidt gnaven i starten, men han skal nok komme sig og blive glad, fordi han har haft rigtig tandpine, inden vi gik i gang. Og den er væk i løbet af en dags tid nu, så er han glad igen. Skal han have en krone på? Muligvis. Altså, vi arbejder jo på sagen og har lavet aftryk og gjort klar til, at vi kan sætte en krone på. Det, vi skal diskutere, det er, hvor meget gavn han kan have af den. Det skal være for at styrke det stykke tand, der er tilbage, at man kan gøre den mere robust, så ikke vi skal ind og operere igen på en knækket tand. Men han er en fyr, der bruger sine tænder meget, og han skåner dem ikke. Så det skal noget, der kan holde. Inde i tanden, der ligger tandnerven,
Og tandnerven normalt, når man tager et røntgenbillede, der er det sådan en sort kammer, der ligger inde midt i selve tanden. Når tanden knækker, så kan bakterierne ud fra munden frit kravle ind igennem nervekanalen og ned i kæbeknoglen og give en betændelse. Og det vi har gjort i dag, det er, at vi har fyldt nervekanalen ud med en rodfyldning, som gør, at bakterierne ikke kan komme ned i. Og røntgenbilledet bruger vi til at kontrollere, at vi har fyldt hele nervekanalen ud, og vi er meget godt tilfredse med det her i forhold til, som kanalen ser ud. Så er det en meget fin rodfyldning, og den kommer ikke til at give problemer. Det er i dag 2 døgn siden, at den store hantiger Igor fik lavet sin rodbehandling. Vi skal høre, hvordan han har klaret de efterfølgende dage. I hvert fald nok ikke gå for tæt på med kamera, fordi det minder lidt om eller geværet, han bliver bedøvet med. Okay. Så. Signe, hvordan har han klaret det? Jamen, han har klaret det fint. Nu tror jeg, vi ser måske om han... Ja, nu går han selvfølgelig ud. Men... Ja, så følte han sig tvunget til at gå ud, fordi vi stod og generede ham derinde. Altså det er klart, lige dagene her efter sådan en omgang, der skal lige bygges noget tillid op igen. Men han kommer hen, altså han får jo noget smertestillende nu her de næste par dage. Noget meget stærkt smertestillende, og han kommer altså fint hen på træningsplatformen og tager imod de her bidder med medicin i. Men det er klart, lige inde i stallen, der skal der ikke meget til, før han føler sig presset. Og sådan en tiger husker altså rigtig, rigtig godt. Så, har han haft ondt i hovedet? Han lignede en dagen derpå, som virkelig havde været ude og buldre hele natten, vil jeg sige. Det kan også være, det er derfor, han godt kan lide at ligge indenfor lidt, for der ikke er så meget sollys. Men han lignede en, der havde været ude og buldre, ja, og havde sådan nogle meget røde øjne og små øjne. Men han gik fint rundt dagen derpå. Jeg var inde og kigge til ham om aftenen, fordi jeg synes simpelthen, han så bedukket ud, da jeg tog afsted der lige efter operationen, da jeg skulle hjem. Jeg var inde ved en lige-tiden, og der kunne jeg så se, at der var liv i ham. Men det er jo sådan noget narkose der, og det er jo ikke til at vide, hvordan man reagerer på det, og ligger han nu og kaster op eller et eller andet. Ikke? Og det er jo mit ansvar at føre ham igennem det her på bedste vis. Han har jo ikke selv valgt det. Men nu går det i hvert fald, som det skal. Det går meget bedre. Han har fået noget at spise, og det kunne han også godt. Det tog ham lidt tid at spise, i forhold til, hvad det ville gøre ellers. Og han får noget smertestillende, så ja, må ikke om nogle dage, så er han klar igen.